Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 2 af min nye serie, Kongerne af Premier League. Vi skal altså fortsætte, hvor vi slap sidst. Der er altså rigtig mange af jer, der har skrevet både kommentar og givet en masse likes på min seneste episode, så mange tak for det. Men ja, lad os bare komme direkte i gang. Godt, så vi altså starter ud med lige at forhøre os nogle forskellige spillere. Jeg har altså både forhørt mig om Laporte og Pogba. Så de to spillere får vi selvfølgelig svar på efter den næste kamp, vi har spillet. Men der var også en anden spiller, som jeg, som vi foreslog, jeg skulle købe, og det var altså de der Drogba. Problemet er bare, at jeg går ind på dem nu her. Og der står så, han går på pension efter sæsonen, hvilket betyder, at vi kan ikke signe ham desværre. Det kunne have været så kongen at signe Drogba, men ja, sådan er det desværre. Og således kommer holdopstillingen så til at se ud i vores kamp mod New York Red Bulls her. 4-2-4, det er altså en meget, meget offensiv formation. Men jeg tænker, at vi vil prøve den bare lige for at se, hvordan det fungerer. Vi kan se, at vi har også nogle lidt andre spillere, der ikke plejer at spille kampe inden, det vil sige f.eks. Mikel og Barba og Zuma. Så det skal nok blive spændende. Ah shit, så lige gennem der. Ah, det er godt taklet. Frisback. Lige på kanten af fældet. Gule kort til Gaelers. Shit, jeg gik i mål den der. Vi havde endda en mand på stregen. For helvede. Skidt start, skidt start. Come on, Aspilicueta. Det er godt kæmpe, det er Aspilicueta. Så har han bolden. Hvem har vi der i dybden? Pato? Come on, Pato, så skal der være mål. Ja tak, Pato. Sådan skal det gøres. 1-1. Skidt. Det er et rigtig, rigtig skidt sted, han vinder den. Uff, det er tæt på. Vi prøver altså også lige med et par udskiftninger her. Først Traoré op foran i stedet for Costa, fordi Costa har været fuldstændig i ringen i første halvleg. Og så Lucas Pearson i stedet for Mikel her også, for at skabe lidt mere kreativitet i offensiven. Så skifter vi også vores unge forsvarsspiller her, Miasca, ind i stedet for Cahill, for at Cahill ikke får et rødt kort. Det er godt spillet. Det er et rigtig, rigtig godt opspil, I laver der. Ikke så god afslutning. Lad os lige gå ind og få lavet de sidste udskiftninger her. Vi kan jo bruge alt den vi kan, fordi det er en træningskamp. Lad os bare sætte linen på venstrebakken der. Colcade ind i stedet for Fabregas, og så Kennedy op på venstrekanten der, fordi alle tre spillere, de var faktisk mega træt, som vi kan se dernede. Ah shit, så er de igennem. Det er godt spillet. Hvem har vi derude på kanten? Ud til Aspilicueta. Aspilicueta trækker ind i banen. Nej! Lucas Pearson er stadig i bolden. Han tager hele turen, sætter manden af der. Kommer ud om det også, ej, det er tæt på. Okay, kommer en Miasca. Helt op foran der har vi Traoré. Den kommer bare ikke rigtig op til ham, jo, eller hvad? Okay Traoré, så skal der løbes, så skal der løbes. Selvfølgelig er han ikke hurtigere. Oj, han er stadig i bolden. Frisbak. Det er sidste chance også det her. Come on, Pedro. Ligger bare ikke rigtigt til nogen der, altså. Oh well. Kampen minder. 1-1. Igen, endnu nu har gjort. Og ja. Lidt skuffende resultat egentlig, men altså, vi havde ikke så meget at komme med, så fair resultat selvfølgelig. Boom. Vi starter så lige her, hvor vi kan se, vores spiller John Obi Mikel er blevet solgt for 4,7 millioner der til Palermo. Så har vi også selv fået transfertilbud her på Aspilicueta. Det er altså rimelig gode penge for Wolfsburg der. 25 millioner. Lad os prøve at sige 35 og se hvad de siger. Og så har vi altså også Lacazette kontrakttilbud accepteret der. Vi kan acceptere det med det samme, hvis vi har lyst. Men jeg tænker, at vi lige skal vente og se, hvad der sker med Benzema også. Fordi så kan det være, at vi vil signe ham i stedet for. Det ser jeg lige på. Bum, her har vi også de to forspørgsler her. Først på Laporte og så på Pogba. Pogba 57 millioner. Nej. Og Laporte til 50 millioner også, det er rigtig mange penge for en forsvarsspiller. Lad os prøve at sige 30,5 mil plus Kurtuma. Bum, bum, så var der altså også endnu et kontrakt, der blev accepteret her fra Naldo, og den tror jeg altså lige, vi accepterer med det samme. Og så har vi altså Naldo til klubben her. Perfekt. Godt så. Så har vi lige lidt mere at deal med her. Vi kan se i sidste episode, sagde vi altså, at vi skulle have 60 millioner for Fabregas til Valencia CF, og nu siger de altså, at de vil overveje tilbud og gå i forhandlinger med repræsentanter. Så det bliver så spændende at se, hvad der sker der. Spurs kommer altså med endnu et transfertilbud på Diego Costa der. 45 millioner siger de, og det var også det, de sagde sidste gang, tror jeg. Og det er bare ikke nok. Hvad med 55? Og bum, endnu en gang her ser vi også, altså Benzema har accepteret vores transfertilbud. Eller vores kontrakttilbud hedder det. Den er altså svær. Benzema eller Lacazette. Hvad gør vi?
Nogle af jer vil sikkert komme til at hade mig for det her, andre vil sikkert komme til at elske mig. Vi tager altså Benzema, kun fordi han er lidt højere rated. Han er en angriber, jeg synes bare lidt bedre om, end Lacazette. Til jer, der gerne vil se Lacazette i klubben, jeg er ked af det, men det bliver altså Benzema. Velkommen til klubben. Her er Azpilicueta 29 millioner for Azpilicueta. Det er altså rimelig godt bud. Lad os se, hvad de siger til 32 mil. Godt, så er det altså tid til at gå ind i anden og sidste kamp i denne episode her mod Boca Juniors. Jeg tror, at vi skal have en sejr for at gå videre fra gruppen her. Og vi kan se, at vi har sådan en stærk holdopstilling her med Hazard, Potts og Pedro op foran. Vi prøver lidt ny formation. Nu er det 4-3-3 kontrolleret med Matic, der ligger nede og, og samler alt op. Og så Fabregas og Pearson til at lægge sukkerboldene. Og så selvfølgelig Azpilicueta, Gael, Terry og Barber nede i forsvaret. Og så har vi altså også lige Begovic på mål i stedet for Courtois, som der har ellers har stået i to andre kampe. Vi har også Benzema på bænken, vores nye signing selvfølgelig, som vi kan smide ind, hvis Patrick gør det godt nok. Så er det allerede igennem der. Den ligger rigtig godt bag os. My god. Det bliver meget farligt, det der. Det er godt spillet. Det er godt spillet. Godt taget begge til os. Hold da kæft. Well, 0-0 ved halvlejen. Jeg tror godt, jeg ved, hvad tid det er. Det er Benzema-tid. Det er godt spillet. Hvorfor er det... Det er bare ikke lige Kael, der skal stå der og tage fat i den der. Hvis de får lavet lidt udskiftninger her hurtigt. Vi kan se, at Harrigas mega træt. Vi skifter Pormer ind her. Hector får så også lidt spilletid i stedet for Terry her. Så Kennedy ud på kanten i stedet for Hazard. Så er den der. Så er det Kael igen op på offensiv midt. Jeg ved ikke, hvad han laver deroppe, men okay. Kael. Kael med de offensive kræfter. Kan han nå den? Ja, han kan. Benzema! Nej, Benzema var lige ved at score i sin debut. Så er de igennem der. Så er det skidt lige. Well, vi tabte altså desværre kampen 1-0 til Boca Juniors. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men sådan er det. Vi har nok ikke gået videre med en udkøl alligevel, så det kan, ja, det gør jo ikke så meget. Men dagens kamp, at vi ikke vinder en eneste kamp i preseason turneringen. Anyways, lidt ærgerlig måde, vi skal ende video på selvfølgelig, men sådan er det. Vi vender stærkt tilbage i næste episode, hvor vi skal møde Arsenal i Community Shield Cup'en. Men udover det, så er det så rigtig andet at sige, at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Skriv ned i kommentarerne alle de spillere, jeg synes, jeg skal købe noget, jeg skal gøre anderledes noget, jeg skal gøre det selv selvfølgelig. Som jeg altid siger, hvis I har nogle idéer til serierne, bare skriv ned i kommentarerne. Jeg læser alle kommentarerne igennem. Skriv lige, hvad I tænker på. Og ja, igen, tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.